Det enkelte og ukomplicerede udtryk er et tæppe vævet af sandhedens tråde, som stadig burde bæres i dag. Derfor jeg ønsker at væve mine egne og nye mønstre med disse mangefarvede tråde. Det skal være mønstre upåvirket af objektive resonemanger. De vil blive produkter af en våbenhvile mellem ego og superego. Jeg vil formidle, som et barn kun kan, uplettet af moderne materialistisk kultur. Jeg vil formidle, hvad mit sind opfatter, tilskyndet af primitive udtryksmidler. For at gøre det her, må jeg forlade mit studie, min plads, min tryghed, for at blive uspoleret og fornyet. Jeg vil leve som en uld i naturen, uden halsbånd. Originalt kunstnersalg.